Hej, vi har om luftmodstand, og formålet i vores forsøg er at undersøge luftmodstand på et skråtkast og et. Hej, her er så opstillingen på vores forsøg. Vi har nogle forskellige objekter, en LabPro og en ultralydssensor, som er koblet til vores computer. Så har vi tænkt os at tage objekterne ned på ultralydssensoren fra cirka en højde på 2 meter. Disse objekter har selvfølgelig forskellige former og masser, og det er det, vi vil undersøge luftmodstand på. Yes, og i det her skema her, der kan vi så se resultaterne fra vores forsøg, de forskellige masser på objekterne, og hvad for en hastighed de falder med, og hvor stor kraft de er påvirket af. Man kan altså se, at plastikbolden, det er den, der falder hurtigst, men det er bakken, der er tungest. Så det vil sige, at objektets form har en stor betydning for, hvor hurtigt den falder ned. For eksempel så er det også plastikkoppen, den falder heller ikke så hurtigt, fordi der kommer noget vind ind under koppen. Vi tabte den med hovedet nedad, eller med bunden opad, hvad man skal sige. Så der blev fanget noget luft indeni, og der blev skabt noget opdrift. Og det beviser så, at man ikke kan ligesom lave en generel formel for det her luftmodstand på et objekt, der falder. Så vi bliver nødt til at opstille den ligning, som står nedenunder. F luft er lige med en konstant ganget med hastigheden, opløftet i x. Og der er altså både k og x, det er variable, som varierer alt efter hvad for en form og hvad for en form, objekt og struktur vores objekt har. Ja. Her er altså opstillingen for det andet forsøg, vi lavede. Og jeg vil så lige fortælle om, hvad vi har brugt af materialer. For det første så har vi brugt Log & Pro på Bjarkes computer, der står så fint der. Så har vi lavet en rampe selv, hvor der så sidder en hastighedssensor på enden, som så til sidst er koblet til LabPro. Og vi har bolden, som vi bruger i vores forsøg. Det der skete, det var, at bolden blev så kastet op af rampen, og hastigheden på bolden, da den kom forbi rampen, blev målt af hastighedssensoren, og så har vi så brugt det til at beregne i vores forsøg. Vi finder den tid, som bolden har fløjet i praksis ved først at finde hastigheden i x- og y-retningen til s er lige med 0, altså v0x og v0y. Vi sætter den målte hastighed samt vinkel på rampen ind i formlen og får så hastigheden i y-retningen 2,3 meter per sekund og hastigheden i x-retningen. Nu bruger vi formlen for beregning af kastelængde. X er lige med hastigheden i x-retningen gange tiden. Fra en formel der isolerer vi t, som er tiden, og indsætter vores målte længde og vores målte hastighed. Der får vi så 0,7 sekunder. Nu vil vi så finde den teoretiske længde. Det gøres ved, at vi bruger vores kastelængde formel, som vi har fundet frem til i teoriafsnittet. Vi isolerer så x og plotter derefter vores kendte tal ind, der ses nedenunder. Og vi finder så frem til at en teoretisk længde er bestående af 2,35 meter. For så at finde den procentvise afvigelse for vores forsøg fra den teoretiske til den praktiske del, har vi vores teoretiske øverst og vores praktiske længde nederst. Og vi finder så frem til, at vi har 32,3 procentvis afvigelse. Nu vil vi så finde den teoretiske tid. Det gøres med formlen for hastighed i x-aksen, og vi isolerer tid i formlen. Det ses ovenover. Vi bruger vores teoretiske længde og vores målte hastighed til at beregne den teoretiske tid, som vi får til 0,759 sekunder. For så at finde en procentvise afvigelse, tager vi vores teoretiske tid og sætter den over vores teoretiske længde og finder frem til 15,7% procentvis afvigelse. Yes, så vi kan altså se, at i vores teoretiske beregninger, der har vi en kæmpe stor afvigelse,
fra de praktiske mål, det er faktisk, tiden er kortere, altså den har fløjet kortere tid i luften, og den er fløjet kortere i forhold til den praktiske. Og det stemmer ikke helt overens med, hvad vi havde forventet. Vi havde forventet, at den teoretiske både længde og tid ville være længere, eller have højere værdi, fordi at luftmodstanden netop ikke spiller en rolle her. Så det kan vi ikke rigtig bruge til at fortælle så meget om luftmodstanden, hvorimod vores forsøg med fald af forskellige objekter, at der kan vi konkludere, at alt efter hvad for en form og figur objektet har, så ændres formen for luftmodstandens kraft på objektet.